Hej, velkommen til en ny vlog. Nu er det tredje afsnit af Vlogmas, og i det forrige, der pyntede jeg op til jul, og i dag skal jeg pynte juletræ, og trust me, jeg har glædet mig. Det er virkelig min yndlingsting ved oppyntningen, det er at pynte juletræet. Det er helt klart også juletræspynt, jeg har mest af. Men hvis I ikke har fået set de andre to Vlogmas, så linker jeg lige til playlisten op i kortet. Og klokken er ikke så mange, den er 10, og jeg har allerede haft en ret interessant morgen. For at sige det mildt. Jeg stod op med min familie, og vi gjorde os klar, og Henrik afleverede vores børn i børnehave. Og det havde bare en rigtig dejlig morgen. Vi havde god tid, og vi havde tid til at ligge i sengen og lige sådan putte lidt ekstra. Ja, det var virkelig skønt. Jeg fik et langt bad, og så skulle jeg hen og hente vores venner, Abelone og Mikkel. Fordi jeg havde lovet at køre dem på hospitalet, fordi at lige nu er hun ved at blive gjort klar til planlagt kejsersnit. Og så kommer deres baby til verden lige om lidt. Og ja, jeg sad i bilen, og da de kom ud, vi nåede at kigge på hinanden et sekund, og så turede vi. Altså sådan, det er så stort. Også fordi, at Abelone er så nær en veninde til mig, og jeg er jo også gravid, og vi har fulgt det sammen i graviditeten. Og det er hendes første barn, det er mit tredje barn. Det er det der med at se sin nære veninde blive mor for første gang, og have fulgt hende på hele hendes rejse. Og så er det nu. Og der er ikke nogen, vi ved ikke, om det er en dreng eller en pige, så alle er jo bare så spændte. Så det er totalt hyggeligt at gå rundt herhjemme og pynte juletræ, og så bare gå og vente på og få at vide, at alt er gået godt, og se et billede af deres dejlige baby. Og ja, så det har virkelig været en dejlig morgen. Nu har jeg tændt lys og gjort det hyggeligt herhjemme. Jeg har lige været nede og købe en kanelsnegl, jeg kunne hygge mig lidt med, mens jeg skulle pynte juletræet. Og så har jeg faktisk også købt noget andet, som jeg aldrig troede, jeg skulle købe. Jeg har købt et helt billigt, simpelt ringlight. Men det er egentlig ikke så meget på grund af ringlightet, jeg har købt den. Det er på grund af selfie-stangen, fordi det er på stativ. Og jeg havde aldrig troet, jeg skulle købe en selfie-stang, siger jeg, og står her med kamera og sådan noget. Så det kunne godt lyde lidt mærkeligt, at jeg ikke troede, jeg skulle det, men ja. Jeg er bare blevet så glad for Instagram. Jeg synes, det er så sjovt, og jeg synes selv, jeg er meget aktiv derinde. Jeg synes virkelig, at det fede ved Instagram, det er det der med den helt sådan hurtige, tætte interaktion mellem mig og jer, og muligheden for at være i kontakt hele tiden, og lave hurtige uploads, hvor at det fede ved YouTube er, at man kan gå mere i detaljer og kredse lidt mere om det, og fortælle en længere historie. Men jeg er bare så afhængig af min kæreste, når jeg skal have taget billeder. I hvert fald, hvis jeg selv skal være på billederne. Nu har jeg jo købt den nye iPhone, netop for at kunne få et bedre kamera til mine billeder. Men det er jo stadigvæk helt klart en fordel at bruge bagkameraet frem for frontkameraet, og jeg gider ikke bare have sådan en profil fyldt med sådan nogle selfies. Så nu har jeg købt det, for så kan jeg forhåbentlig selv få taget nogle billeder også, og gøre det lidt nemmere for mig selv. Og så skal vi lige have den her frem, så kan vi åbne pakke, jeg har hentet imens. Det er ikke noget vildt, men det er meget hyggeligt. Det var et godt valg med den der. Jeg var i tvivl om, hvilken kage jeg havde lyst til. Nå, men det her er egentlig bare til min lille søster i mausen. Og så til mig selv, at nu skal hun snart ikke have flere ting. Vi skal også til København igen her i weekenden, der blopper jeg også. Og så spurgte min tante også, om vi skulle tage børnelokken igen. Det var vi sidst, vi var derovre. Den blok kan jeg også lige linke. Men sagde også, at det skal vi ikke, for jeg bliver bare fristet, og jeg har ikke brug for mere til hende lige nu. Også fordi, hvis folk godt vil give en gave, når hun bliver født, eller et eller andet, det der hun nok godt vil, så er det fint, at vi ikke bare har købt alt. Det her, det skulle vi altså lige have. Og der var jo Black Week, og så var det billigt. Så jeg har bare købt to af sådan nogle pandebånd her med en lille sløjfe på. En i sådan en sennepsgul og en bordeauxfarvet. Og de skulle være så elastiske, at de kunne gå helt fra nyfødt til, at barnet bliver meget større. Jeg har købt dem inde på Kids World, men de er fra et mærke, der hedder Bajster. Og de hedder Astrid. Så dem kan vi lige lægge op på hendes værelse. Og så tænker jeg, at vi skal i gang med juletræet. Jeg synes altid, det er så hyggeligt at komme herop. Det bliver godt til januar, når de får styr på alt det her. Jeg har i øvrigt taget min version af en juletrøje på i dag. Det er et sweatshirt med Mickey Mouse, men det er en julesweatshirt, for der står Holiday Season på. Så jeg bare købt den i kæmpe størrelse, fordi det er jo sådan, jeg kan lide det. Og så kunne min gravide dunk også være der. Og det er også perfekt, for den er sådan en flis indeni, så det er sådan en rigtig hyggetrøje. Og det er sygt vejr i dag. Altså sådan nogle steder på øen, der
sner det ret hyggeligt. Det gør det ikke i den by, jeg bor i. Der regner det bare, og det er helt vildt mørkt udenfor. Men Henrik, han var i nede i kælderen dernede i morges og finde træet. Og så har jeg været ude og hente alle mine julekugler. Og jeg tænker at lægge det hele op på bordet og danne mig overblik. Jeg skal næsten lige have et eller andet at høre imens. Så fik jeg pakket dem alle sammen ud, og så fandt jeg lige to julepynt ting, jeg havde misset i går. Jeg fandt en ting af de her tiny tiny, jeg havde købt her over til min dekoration, så den skal jeg hænge på et lille får. Og en nissemand, og han skal selvfølgelig også op. Hvor skal vi stille? Han kan komme ud i køkkenet, der mangler helt sikkert noget julepynt herude. Sådan. Alt det, der ligger her, det er det, jeg hele tiden har haft. Jeg har en ekstra kasse med forskellige kugler her. Godt se, at der er gået glimmer i den. Så har jeg jo de her konfekt her. Og Sofia, hun er nærmest et helt fænomen på min kanal. Hun kommer frem hver jul. Lille Sofia. Det var lidt hende, der startede det her glimmershow med mit juletræ. Det eneste sådan traditionelle, jeg har, det er de her to. Hvor der står Adam og David på, mine sønner. Og dem lader jeg være med at putte på træet, fordi det kan de gøre, når de kommer ud fra børnehave. Så har jeg jo en masse kugler her, blandt andet noget fra H&M med en masse glimmer i her. De her påfugle, nogen fra tieren. Jeg har sådan lidt forskelligt, sådan nogle marmor lookalike. Der er også lidt nisser, der og der. Så har jeg sådan nogle små glimmerheste. De her to biller, dem købte jeg sidste år, dem er jeg helt vild med. Hvad har vi her? Dinoen, både i lyserød. Og hvor er den anden? Der. Og i grøn skal det stå sammen. Vi har noget majs, en sushi, en lille soldatermand, to små grise, banan, en pony, som engang har været en unicorn, men nu er det en pony, og en stor T-Rex. Den her, den er også bare sjov, det er også en af mine yndlings. En reje. Et mere madting, en karamel. Den her er også flot, synes jeg. Sådan fersken, er det vel, eller andet appelsin, I don't know. Så har vi den her. Den er også for søsterne Grete. Meget lille. Men detaljerne er ret vilde på den. En skildpadde, en fugl. Så har jeg sådan et sæt her med cupcakes og is og sådan noget. Den her købte min mor til mig på en rejse, hun var på en gang. Den her er jeg også virkelig glad for. Cirkushesten. Et avocado. En lille parfume. Og en candyflossbod. Og så har jeg lidt nyt her. Jeg har fået den her pizza. Den købte min søster til mig. I Imerco. Så har jeg selv købt nogle ting i Flying Tiger og Søsterne Grene. Jeg har købt den her kugle. Jeg synes, det var flot med det der glimmer på det lyserøde. Nu er der også nogle ting fra Rema 1000. Den viste jeg faktisk i et vlog lige før vlogmas. Et krokodille med lyserøde stiletter og hun har perlekæde på. Prøv at se. Er det ikke sådan? Og en havfrue og en is i regnbuefarver med glimmer. Og så er der to andre også, som også er fra Rema 1000. Og det var faktisk nogle, jeg fik sidste år. Og det var en rigtig sød følger, der sendte dem til mig. Desværre så nåede de bare ikke frem før jul. Men så kan de jo komme op i år. En lille ule på ski. Og endnu en lille chihuahua-hund, der passer sammen med Sofia. Så har vi en fisk. Og en croissant. En smuk dame. Kirsebær. Rumraket. Robotmand. Og sidst, men ikke mindst. En astronaut. Og så har vi lysene hernede, og så skal vi faktisk bare have samlet træet. Og det er meningen, det skal stå her over hjørnet, så jeg skal også se, om jeg kan få rykket det der skab lidt. Det er hyggeligt, og hvis I undrer jer, så vi bruger ikke den der dør, som I aldrig. Vi bruger kun den anden gang. Så der sker ikke noget ved, det står der. Og så tænker jeg, at vi lige tester lysene, før vi putter på, ikke? Det er så irriterende, hvis man putter vel på, så virker det ikke. Bum! Så langt, så godt. Så skal vi finde ud af, hvad den første kugle på skal være. Jeg tror, det bliver den her. Så er vi i gang. Så er det simpelthen done. Lyserød jul hos familien Harding. Og jeg satte ikke alle de runde kugler på. Det var der simpelthen ikke plads til. For jeg gad heller ikke at putte for meget bag, når man ikke kan se det. Men det er da et totalt hyggeligt hjørne herover. Og nu glæder jeg mig bare til, at børnene kommer hjem fra børnehave og ser det. Nu er det blevet mørkt, så det kommer rigtigt til sin ret. Og jeg har fået mine boys hjem. Skal I hænge jeres de her? Jeg kan godt hænge. Mm. Og skal vi så se Pyros afsnit 0? Mm. Det sker bare nærmest hver dag for tiden. Jeg tror, at det er
Det er hårdt at starte i børnehave, selvom han har gået der nogle måneder nu. Men han stoppede med at sove lur, da han startede i børnehave. Gør han så ikke. Han sover sådan så bare, når han kommer hjem, men det er også okay. Og så tror jeg det der med, at det bliver så tidligt mørkt. Altså, man, det kan jeg vel også mærke. Sådan, jeg er træt, man føler klokken mange. Nu bliver det noget med, at maden bliver foran fjernsynet. Og ja, Henrik henter noget. Vi har lige bestilt noget mad. Oh yes. Oh yes. Jeg sidder lige og redigerer. Henrik, han laver en julekalender til sit arbejde. Han sidder faktisk og redigerer. Det er den her vlog, jeg redigerer. Og så havde Henrik lige noget med hjem til mig her. Så, jeg tror, at jeg vil afslutte det her afsnit af Vlogmas. Jeg er glad for, at I har lyst til at kigge ned på endnu et. Og håber selvfølgelig, at I har lyst til at fortsætte med at kigge ned hele min julekalender. Og så må I have det godt til at ses igen. Hej, hej.